1954 blev Vietnam delt i to. Nordvietnam var under kommunistisk regime, og Sydvietnam var under demokratisk styre, støttet af franske og amerikanske regeringer. Allerede da flygtede ca. 1 million mennesker fra nord til syd på grund af frygt, mistro og utryghed over for den nordvietnamesiske regerings barske måde at styre landet på. Siden da havde Nordvietnam hele tiden den ambition at overtage Sydvietnam, så at hele landet ville være kommunistisk. I 1960 oprettede det kommunistiske parti den nationale front for befrielse af Sydvietnam i selve Sydvietnam, også kendt under betegnelsen Viet Cong, for at støtte Nordvietnams kommunister i deres angreb på Sydvietnam. Vietnamkrigen mellem nord og syd er en af de mest omfattende og grusomme krige efter 2. verdenskrig. Den foregik i årene fra 1961 til 1975 og kostede flere millioner mennesker livet. Både soldater på begge sider, men også rigtig mange civile. Krigen spillede en central rolle i den kolde krig og stod mellem det kommunistiske Nordvietnam med støtte fra Sovjetunionen og Kina på den ene side, og Sydvietnams regering med støtte fra USA på den anden. Krigen blev upopulær i USA og i hele den vestlige verden. For det endte med, at der i 1973 blev underskrevet en aftale mellem parterne for at afslutte krigen, og de amerikanske styrker begyndte at trække sig ud af Vietnam. Året efter rystede Watergate-skandalen imidlertid USA, og præsident Nixon måtte gå af. Nordvietnam udnyttede den amerikanske regerings efterfølgende handlingslammelse og svækkelse til at bryde fredsaftalen og angribe Sydvietnam. Uden amerikansk støtte var den sydvietnamesiske hær udleveret til det voldsomme. Vietnamese artillery began shelling the airport, and their forward commando units attacked the city's outer defenses. Newport Bridge, spanning the Saigon River on Highway 1, was the last the communists had to cross to enter the capital. We didn't know it then, but this was the last fight. Hele Vietnam kom så under det kommunistiske styre. Nordvietnams kommunister slog hårdt ned på alle modstandere. Sydvietnams soldater og sympatisører blev sendt til de såkaldte genopdragelseslejre, som for nogle betød et langt og barskt ophold på flere år. Mange blev også sendt til de såkaldte nye økonomiske zoner, som var et ødeland eller skov, hvor de selv måtte finde ud af at dyrke deres afgrøder for at overleve. Den kommunistiske sejr i 1975 udløste en bølge af flygtninge i de næste mange år. Cirka 30 til 40.000 hvert år.
De fleste flygtninge var fra Sydvietnam og flygtede, fordi de ikke ville leve under et kommunistisk regime. De risikerede den meget farefulde rejse og flygtede i håb om et liv med tryghed, frihed, sikkerhed og en fremtid for deres børn.